drejer papiret. Ja, det tapper. Et for Moster Lis, så Lasse, Kim og Ida. Tag den op først. Lasse, den op godt sæt. Nej, hvad Lasse se? Hun gider ikke. Nikolaj, kom så. Er det til kapper også? Nikolaj får en gave, det han. Der er Hello Kitty-spænder. Ja, jeg kunne ikke se så meget på alle dine gaver. For Stephanie til dig og mig. Du må lige vende lidt her. Hvem er det her til deres skovkulmor? Det er mig. Ved du hvad jeg fik af Moster Lis? Ja. Spænder og tøj. En lysrød bluse og sokker. Du må ikke tage, Nikolaj. Det er bare vent lidt. Det er Nikolaj. Ja. Det er Nikolaj. Du kan tage den. Pak dem op her. Nikolaj. Hjem til dig. Og den der slukker. Jamen, du skal ikke lede efter ham. Ja, det er Nikolaj. Du må lægge den der. Det er Henrik. Hvem er det fra? Nej. Henrik. Det er bare sig egen. Ja, men han tager nu Henriks gave, tak. Men jeg tager næsten for at give ham den. Det gør hun ikke længere på bordet. Den interesserer ham ikke. Ja. Han kan ikke få brød af. Han skal ikke have flere gaver nu. En af gangen. Vi sætter den her. Ja. Jeg kan kun en af gangen. Jeg er helt her. Du brækker den her dag her. Nej, ikke for mig. Yeah, you break it now. It's Stephanie. Er det en udenfor? Ja. Nikolaj her. Ja, men jeg skal måske lige ramme nu. Nikolaj, det er dit. Fordi jeg har sat så lige på den. Jeg lægger